Hej elever og forældre. Jeg vil nu prøve at forklare, hvordan vi har lært at dividere, sådan så eleverne kan slå det efter, eller se det en gang til, og sådan så I forældre måske får en bedre forståelse af, hvad det er, vi eleverne har lært. Den grundlæggende idé for, hvordan vi dividerer, bygger på følgende. Vi har en mængde. Det kan være en stor bunke havregryn, og så har vi et mål, det kan være en kop, og den kop tager vi så og finder ud af, hvor mange kopper, der skal til for, at vi har hele bunken af havregryn. Så vi tager en portion, vi tager to portion, eller tre portioner, altså tre kopper, og sådan bliver vi så ved. Og så bagefter, så tæller vi, hvor mange kopper vi har taget, og på den måde, så får vi så tallet for, hvor meget bunken af havregryn delt med kopper er. Vi lige tæller efter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Så det vil sige, at bunken af havregryn delt med kopper var 27. Og det er det, jeg fik det til. Lad os nu se på det med tal. Bunken havregryn, det er 135. Kopper, ja, hver gang vi tager en kop, så tager koppen 5. Og nu skal vi så se, hvordan vi så kan regne det ud. Vi starter med at lave en streg nede under regnestykket. Så laver vi en lodret streg. Og ideen med den lodrette streg er, at her under 5, der tæller vi, hvor mange gange vi tager 5. Herover, der skriver vi så, hvor mange det så blev. Prøv at se her. Hvis vi tager en kop, så skriver vi her, at vi tager en kop. Herover skriver vi, hvor meget det så er. Ja, en kop, det er jo 5. Så skriver vi 5 her, og så trækker vi det fra. Vi skal jo selvfølgelig, når vi har taget en kop, trække det fra bunken, ligesom vi sådan har taget det bid for bid heroppe. Så vi trækker 5 fra 135. 5 minus 5 er 0. 30 minus 0 er 30. 100 minus 0 er 100. Okay. Så kan vi sådan set fortsætte. Næste gang så tænker vi, vi kan godt tage mere end en kop. Vi kunne måske godt tage to kopper. Okay. Så tager vi to kopper. Ja, hvis vi tager to kopper, så er det jo 2 gange 5. Det er 10. Så det skriver vi her. De skal også trækkes fra. 0 minus 0 er 0. 30 minus 10 er 20. Og så har vi 100 minus 0 er 100. Nu kan vi lige prøve at se, hvad der er sket herover, hvor vi tæller kopper. Vi kan se, at vi har taget en kop her. Det var 5. Vi har taget to kopper her. Det var 10. Fint. Og vi har så trukket dem fra hver gang. Og så er der 120 tilbage af de 135. Næste gang, så kan det være, at vi er endnu dygtigere til at finde ud af, hvor mange kopper vi kan tage. Det kan være, at vi kan sige, jamen jeg kan tage 10 kopper. Okay, så skriver vi 10 kopper hernede. 10 er dejligt nemt, fordi vi ved, at 10 gange 5 er 50. Det er sådan noget, vi ved, når nu vi har øvet tabellerne rigtig godt. Og ved, at 10 gange 5 er 50. Så skal vi så bare trække de der 50 fra. Ja, det bliver så 0 minus 0. Vi skal lige have en streg der. 0 minus 0 er 0. Ups. 20 minus 5. Det kan vi ikke. Så må vi lige låne. Vi låner lige en 100, og det bliver til 10 tiere. Så har vi 12 tiere her. Minus 5. Det giver 7 tiere er tilbage. 100 er væk, så det behøver vi ikke tænke over. Nu må jeg på grund af pladsen lige være lidt hurtig og sige, at 5 op i 70, ja, det er 14. Så skriver jeg, nu tager jeg 14 kopper. Og 14 kopper, det giver 70. Og der kan vi så se, 0 minus 0
er 0, 7 eller 70 minus 70 er også 0. Og nu har jeg så regnet hele stykket igennem. Nu kan jeg se, at jeg har taget 1 kop, 2 og 2 kopper, det giver 3, 4, 5, 6, 7 kopper her. Og at jeg har taget 10 plus 10 kopper der, 20 kopper der. Så resultatet bliver 27. Egentlig er det godt nok at skrive det dernede, men man kan jo også skrive det her op, hvis man vil. 27. Det er sådan, vi har lært at regne det ud.